i et villakvarter i Greve ved København er freden måske forbi. Nazimarchen i Køge endte med et større sammenstød mellem politi og autonome. Politiets forsøg på at holde de to demonstrationer skarpt adskilt og forhindre sammenstød mislykkedes. Mit navn er Daniel Ryge. For 8 år siden rejste jeg til Syrien med mit kamera for at dokumentere skæbner og historier langt fra min egen hverdag. Men jeg blev taget til fange af Islamisk Stat og sad som gidsel i 13 måneder. Nu er jeg nysgerrig på, om mine oplevelser og mit traume kan bruges til at forstå andres historier. Pæn goddag, du må være Thomas. Goddag, goddag. Det er mig, ja. Ja, og tak, fordi vi måtte komme forbi. Selvfølgelig. Det er et fint sted, du har der her. Ja, jeg er glad for at være her. Der er fred og ro og masser af plads. Hvor længe har du boet her? Jamen, jeg har boet her, siden jeg var 16 år. Huset her blev købt af noget familie, fordi min far han drak huslejen op der, hvor vi var. Og så var det på betingelse af, at jeg overtog stedet her, når jeg fyldte 18. Og så har jeg haft det lige siden. Så har jeg boet forskellige steder hos møderne til mine børn og sådan noget forskellige. Jeg har 3 børn med 3 forskellige. Og så har jeg boet i Greve i 5 år, men ellers så har jeg altid haft det her som base, jeg kunne komme tilbage til, når det var. Kan jeg byde mig selv på en kop kaffe, eller? Kan du i hvert fald. Jeg læser meget, eller jeg prøver. Hvad er det for noget, du læser så? Jamen, de sidste 10 år har jeg stort set ikke læst andet end selvudviklingsbøger. Men, og jeg er ordblind fra folkeskolen af, så det, jeg startede med at læse, det var faktisk dem, du står og kigger på nu. Gyldendals klassiker. Robin Hood og... Og så har jeg simpelthen trænet mig op, så selvom jeg ikke kan stave så godt, så kan jeg huske, hvordan ordene ser ud og ved, hvad de betyder. Bruger du sukker? Nej, tak. Bare helt plain. Helt almindelig. Når du siger, du har 3 børn, hvad har du egentlig af familie? Jamen, jeg har familie. Jeg har jo måttet temmelig tidligt, da jeg begyndte at arbejde med mig selv og komme ud af det med nazisme og alt det. Så har jeg måttet sige farvel til al min familie. Fordi at der var for meget drama, der var for meget, hvad skal man sige, hvordan skal jeg forklare det bedst? Altså, hvis man vil holde op med at drikke, så nytter det ikke noget, man sidder på et værtshus hver dag. Altså, så kommer man ingen steder. Jeg var nødt til at flytte mig fysisk fra det miljø, jeg ikke ville være en del af længere. Som I ved, så kommer der masser af uforfalskede nationalsocialistiske holdninger i dette program. Velkommen til Radio Oasen på 101,2 MHz. Livet i Greve var som et bofællesskab med politiske rødder i nationalsocialisme. Jeg skal lige have et par stykker af dem her, så... Hvad er det for noget? Det er alt mulige vitaminer og ølgær til udrensning. Der er noget D-vitamin, C-vitamin, ekstra B. Og så har jeg den her. Det er nogle mavetabletter, fordi min mave er fuldstændig ødelagt. Jeg havde mavesår på grund af druk første gang, da jeg var 15 år gammel. Der havde jeg noget job som arbejdsdreng. Og der stod jeg i maleafdelingen, og så lige pludselig knækker jeg bare sammen, og blodet det begynder at vælte ud af munden på mig. Ligesom om der er en, der stikker en kniv i maven, og så bare drejer rundt. Mm. Og der fik jeg at vide første gang, at jeg havde blødende mavesår. Hvis jeg ikke holdt op med at drikke, så skulle jeg opereres som 15-årig.
Jeg drak en kasse øl om dagen. Det gjorde min far. Det kunne jeg ikke holde til ret længe. Så det har ens livsstil, uanset hvad, det har nogle konsekvenser. Og det er så dem, jeg betaler i dag. Men hvor meget er der egentlig, hvor meget er der stadigvæk aktivitet i den her i det her hus? Hvad kalder du det? Hvad kalder du huset? Hvad kalder du det? Ja, hvad kalder jeg det nu? Altså kaldte det jo førerbunkeren dengang jeg boede der, ikke? Men det er jo bare huset i Greve. Nazisternes hovedkvarter, ikke? Ja. Men jeg har jo ikke sat mit ben derinde i. Ja, hvad er det? 12 år snart. Må det være. Og det kommer heller ikke til at gøre i dag. Og tænker du, at det på nogen måde kan være farligt for os at stå over på den anden side? Nej. Skal jeg være bekymret? Det tror jeg måske ikke. Lidt mere for mig end dig måske. Nogle minder op. Nå, været her ved mange demonstrationer, og som også boet, som jeg sagde, boet her i 5 år, ikke? Så det er ikke sådan, at svulmer af begejstring, når jeg står her. Det må jeg nok erkende. Jeg tror, der sidder nogen, der kigger ud hele tiden. Det er det, der ikke mandskabstimer til. Nå, der sidder som regel nogen i kontoret, der er kameraer, hvor de kan sådan jævnligt holde øje med, hvad der sker, og se, om der er noget, der foregår ude foran. Jeg kan også mærke, at jeg føler også en eller anden form for ubehag ved at stå her. Ja. Eller altså, måske er det sådan, at det er du utryg, der gør mig utryg. Mm. Jeg ved, det er nogle ubehagelige mennesker, som er tilbage derinde, og det er ikke nogen, der vil mig noget godt. Så derfor så er jeg lidt trykket ved det. Ja. Er det okay, jeg lige tager et billede? Ja. Bare, hvis du bare står og kigger derned, ja, sådan der. Sådan? Ja, det er så fint. Altså, du siger, du boede derinde i 5 år? Ja. Jeg var interesseret i at og skabe det, som jeg troede var den bedste fremtid for min familie og for mit land. Og det var ved at hvad? Ja, det var ved at lave avisartikler og være med til demonstrationer og vise, at jeg var en rigtig god nazist. Gøre, hvad der bliver sagt, ikke? Men sådan helt konkret, er det så også sådan at arbejde politisk på, at al indvandring stopper? Og ja. Og homoseksualitet bliver gjort ulovligt, og ja. Kastrering af, eller hvad hedder, sterilisering, kastrering af sindssyge og sådan nogle ting. Ja. Ja. Det var det. Jeg havde brug for en sort-hvid verden, og jeg havde brug for nogen at ligesom give skylden for al den elendighed, jeg var i, ikke? Og det var jo, det gik så ud over dem, der var anderledes. For mig var det ikke ekstremt at være nazist, for min far var nærmest ligeglad, måske også lidt stolt af mig. Han havde også meget højorienterede racistiske holdninger. Jeg husker min barndom som kaotisk. Masse vold, usikkerhed.
Det var rigtig svært når at gå og være nervøs for, når min far kom hjem, hvad humør han var i, om han var glad eller han var sur, og hvordan man skulle opføre sig. Fordi det, der var rigtigt den ene dag, det var ikke nødvendigvis sikkert den næste. Alt kunne eksplodere i løbet af et øjeblik. Jeg sidder over sammen med naboens børn og leger i en grusbunk med nogle biler. Og så kan jeg høre nogle fodspor i perlestenene bag mig. Sådan meget hurtigt og meget tungt. Jeg fornemmer, at det er min far. Og da fodsporene er helt oppe ved mig, så vender jeg mig om og skal sige hej far. Og så får jeg bare en lusing, så mit hoved det gynger nærmest. Det ekoer inde i mit hoved. Det hele det summer for mine ører. Og så går han bare igen. Han siger ingenting. Men jeg fik aldrig en forklaring, og ja, der kom aldrig nogen undskyldning den anden vej. På et tidspunkt vælger jeg at starte en motorcykelklub, fordi jeg savner et fællesskab, en familie. Klubben hedder Corsa. Corsa det står for Knights of St. Anthony. St. Anthony er skytsengel for fortabte sjæle. Og det er en klub, hvor 95% af alle vores medlemmer er enten misbrugere eller tidligere bandemedlemmer. Og vi hjælper hinanden, og livet det bliver lidt for svært at klare alene. Hvor er det klubhuset, det er henne helt præcist? Jamen, det er lige her. De her sammenbyggede campingvogne. Nå, der er simpelthen to campingvogne, der... Ja, og så bunden af en tredje er der så bygget midten på, så det hele er faktisk på hjul. Og så har vi bygget toilet og pissoir derovre. Det er så klubhuset. Det er meget, meget hyggeligt. Det er mest af lavet af genbrugsmaterialer. Stolene der er fra lokal biograf. Der er ikke så mange øller. Der er ikke en eneste. Der sælges ikke alkohol. Det er ikke tilladt for medlemmer at drikke alkohol med vest. Jeg kan også se, men I har champagne. Ja, børnechampagne. Så du har jo før været i en rockerklub. Eller hvad, blev du nogensinde medlem helt tilbage? Nej, dem jeg kørte sammen med, de var ikke til at styre, så der var ikke nogen, der havde lyst til at have dem som medlem. Men der var ikke nogen, der stod i vejen for at ringe til dem, hvis der var et eller andet, de skulle have ordnet, som de ikke selv ville røre ved. Så dem jeg kørte rundt sammen med, de krævede penge ind og slog folk ned og solgte stoffer og alle de der slemme ting. Jamen, jeg kan huske, at vi er ude et sted, hvor der er en, der skylder penge, og han får rigtig mange tæsk. Han bløder rigtig meget over det hele, og på et tidspunkt er der så en, der hiver ham i nakken og slæver ham ud på toilettet. Der er sådan et helt spor af blod efter ham. Og der bliver han så lagt med hans hånd hen over toilettet, og jeg bliver skubbet ud på badeværelset sammen med et par andre, og der bliver råbt, at vi skal holde den her person. Og ham, der står bag ved mig, han skubber mig sådan. Så jeg nærmest er nødt til at tage fra og holde den her person for ikke at falde. Og mens jeg så sidder der på knæ og holder ham sammen med en anden, så får han så klippet en finger af
med en boldsaks. Og så ryger i toilettet, og efterfølgende så ham, der så har klippet fingrene af, han trækker sig ud, så fingrene bare forsvinder ud klokken. Den der lyd, den glemmer jeg aldrig. Ja. Men du taler lidt som om, at du sådan nærmest falder ind over ham med et tilfælde. Jeg falder eller bliver skubbet. Bliver skubbet ind på ham med et tilfælde. Jeg skal også holde, ikke? Og jeg ved godt, hvorfor jeg bliver skubbet, så derfor hiver jeg fat i ham, ikke? Jeg vil ikke risikere, at der sker noget ved mig. Tænker du over på ham en gang imellem? Ja. Hvor tit? Ikke hver dag, men tit. Det er jo sådan en episode, som aldrig slipper helt. Altså, der gik rigtig mange år, før at jeg overhovedet kunne gå i haven med en grensaks eller en rosensaks i hånden, uden at jeg blev svimmel og fik svedeture og angstanfald og alt muligt. Ikke? Altså, det slipper aldrig. Det gør det ikke. Jeg synes, det er interessant, når du fortæller om, hvad der sker inde i dit eget hoved, imens du står og er et modbydeligt menneske. Og grunden til, det påvirker mig, det er jo fordi, at jeg jo selv har oplevet, når mennesker bliver meget, meget voldsomme og grove. Jeg selv prøvede at blive tortureret i en voldsom grad. Ja. Og jeg tror, en af de ting, jeg selv har efterfølgende har skulle komme, altså ligesom skulle forholde mig til, det er jo det her med, hvem er den her bødel for en type. Og man, når man ligger dernede på gulvet og er et offer, man bliver mishandlet af nogen med hatter på, så bliver de meget hurtigt ophøjnet i mit univers til at være nogen nærmest overmennesker, fordi de har så meget magt. Så derfor gør det noget, at derfor er det utroligt, det er på en eller anden måde utroligt behageligt for mig at stå og høre, hvordan du har oplevet at gøre de her ting med andre. Fordi at jeg er ret sikker på, at vi mennesker ikke er så super forskellige, og at de også i en eller anden grad har haft den her kvalme i kroppen, når de har mishandlet mig. De har grundlæggende godt vidst, at den her, den er ikke helt god. Jamen, det var jo ikke virkeligt. Det var ligesom at se det på film. Altså, det var ligesom om, at jeg så mig selv udefra. Er det første gang, du sådan for alvor og altså sådan ser nogen, der sådan udøver fysisk vold? Nej. I sådan en grad? Det var ikke normalt? Det var normalt for mig. Altså, jeg har set tonsvis af versus slagsmål på det her tidspunkt. Og folk bliver stukket ned. Altså, det var normalt. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om, hvor startede det hele? Jamen, det startede jo med min far der. Altså, da jeg var 10 år gammel, der stod jeg og skød med halvautomatiske rifler efter Tom Møldås ude i baghaven. Ikke? Det var meget normalt. Da jeg var 14 år, der fik jeg min første motorcykel af min far, fordi at jeg skulle ikke køre i skole. Jeg skulle ikke tage bussen i skole, der var for langt. Så jeg kørte i skole på min motorcykel. Og det gjorde jeg kun på dage. Så var der nogle af lærerne, der havde ringet efter lokalbetjenten, så stod han og ventede på mig, da jeg mødte i skole der. Og det blev jeg jo bare sur over, og det resulterede jo bare i, at så holdt jeg op med at komme i skole. Ja, min skoletid kan jeg ikke huske noget positivt fra. Jeg blev rigtig meget mobbet. Det slår klik for mig en dag, hvor der er nogen, der står og mobber mig rigtig meget til gymnastik. Vi står på en fodboldbane, og vi er måske en 12-13 år på det tidspunkt. Og jeg ser mig sur på en, hvor jeg bare går imod. Jeg stormer hen mod ham, og han kan godt se, at den er helt gal, så han løber sin vej. Jeg løber nok tværs over 2 eller 3 fodboldbaner, før jeg får lagt ham ned. Han prøver at afværge, men jeg sætter mig på hans hænder, og så bliver jeg bare ved med at tæve løs på ham.
indtil han ligger tuder som lille barn, fordi at nu har jeg bare fået nok. Og dagen efter, der er jo ikke nogen, der går i nærheden af mig. De går en stor bue udenom. Så for mig bliver det ligesom en måde at løse mine problemer på, fordi jeg finder jo ud af, at hvis jeg slår, jamen, så får jeg lov at være i fred. Hey, goddag. Goddag. Hej. Hej. Daniel, du må være Anja. Ja, det er jeg. Hey, goddag. Og hvem har vi der? Det er min søn Elias. Hej Elias. Hej. Hyggeligt at møde jer. Tusind tak, fordi vi må komme forbi. Selvfølgelig. Kom ind for. Jo, tak. Hvor gammel er du, Elias? 8. Ja. Det er jo min barnets bog, men der er jo billeder af Thomas. Skal du se med? Det er fordi, jeg skulle vise nogle billeder af Thomas. Helt tilbage fra da... Gud, hvor... Da jeg blev født. Der er jeg nok ikke så gammel. Nej, du kigger der er op Thomas. På ham. Og vores lillebror. Og det er jeres far? Det er vores far. Thomas. Ja. Han er død. Han er død nu, ja. Det er det 3 år siden? Morfar. Ja. Er det virkelig 3 år siden? Ja, det er det. Det er sjovt, det ser super idyllisk ud. Men du, men hans... Altså, I har haft 2 vidt forskellige oplevelser af jeres far. Ja, det har vi. Altså, hvor er det, I er uenige henne? Jeg tror ikke, vi er uenige med noget med far. Tror jeg ikke. Jeg kunne godt se, hvordan han behandlede Thomas. Og hvor god han var ved mig, for at være helt ærlig. Tit føler jeg bare, at han kun har en idé om, hvordan jeg og resten af familien er. Og det, han tror, det er ikke sådan, det er. Er I venner på Facebook, dig og Thomas? Kan I følge med i hinandens liv der? Nej, han blokerede mig for et par år tilbage, fordi at vi havde forskellige meninger om mor, og jeg synes ikke, man lægger noget op på Facebook, som ikke er helt rigtigt. Så jeg valgte at på åben væg også at svare ham tilbage, og det kunne han åbenbart ikke lide, så blokerede han mig. Men nu skal vi jo mødes, eller du skal mødes med ham. Ja. Hvad tænker du om det? Jeg har jo et ønske om, at det kunne fungere igen, men jeg er mest derovre, hvor at jeg tror, at det ikke kan lade sig gøre, men jeg vil så gerne prøve. Og det handler jo heller ikke kun om mig, det handler også om, at jeg er nødt til at lytte på, hvad Thomas føler. Så jeg tænker, at det er meget godt for os at mødes, men jeg ved ikke, om det ender godt. Jeg smider bare lige hende her. Når du kigger tilbage på i dag, hvad var så der, hvor du sådan tænker, wow, har jeg siddet der, har jeg været med til det, har jeg sagt de her ting? Jamen, det startede lidt ved en kongres, kan man godt kalde det, hvor jeg holder en tale. Jeg var rigtig god til at holde tale. De kaldte mig Lille Goebbels, fordi jeg kunne rigtig få folk op i stolene, når jeg rigtig foldede mig ud. Og den dag var jeg rigtig mit S, og folk stod op på stolen og klappede og hujede og råbte mit navn. Begyndelsen på enden for mig i nazistpartiet, det var, hvor jeg står og holder tale for over 200 nazister. Og på det tidspunkt, der føler jeg mig bare rigtig ensom. Og jeg kan ikke lige sætte en finger på det, men jeg finder ud af, at det er fordi, at jeg bare siger, hvad de gerne vil høre. Det er jo ikke mig, de klapper af. Jeg vil bare rigtig gerne have et sted, hvor jeg ligesom hører til. Et sted, hvor jeg er en del af noget, der er større end mig selv. Hvor jeg er noget værd. Det eneste, jeg nogensinde har været god til i hele mit liv, det er at være nazist. Så det er jeg rigtig god til.
at holde den facade, på trods af, at jeg går på daglig basis og er rigtig bange for, at de skal finde ud af, hvordan jeg virkelig har det indvendigt. At jeg bare føler mig som en lille bange dreng. Ikke så lang tid efter, at jeg vender ryggen til nazisterne i Greve, så vender jeg også ryggen til min familie. Og det er fordi, at jeg begynder at arbejde rigtig meget intenst med mig selv og min egen personlige udvikling. Og det gør, at alt den drama og misbrug og ballade, det kan jeg ikke have i mit liv. Jeg bliver simpelthen nødt til at omgive mig med nogle mennesker, der kan lære mig noget, og nogle folk, som vil det samme sted hen i livet som mig selv. Hej, Fesker. Hej. Hej. Kom ind, far. Tag en bold. Kommer der, sgu da. Ja. Hej. Hej. Godt gang. Kommer Jan. Ja. Ja. Hvad var det? Værsgo. Hvad skal det til at overskue? Rigtig mange af mine familiemedlemmer har været vant til at vade hen over mig med træsko på hele mit liv. Og nu begyndte jeg lige pludselig at sige fra. Og så var det mig, der var en idiot. Hvad var det, du sagde fra til? Ja, men altså, min lillebror skyldte mig en masse penge, ikke? Og min far boede her og behandlede mig ikke særlig pænt, selvom det var mit hus. Så du sidder ligesom en streg i, eller sådan, du begynder at stille krav, ja, til din familie? Jeg vil respekteres, så det var ligesom om, og min mor sagde også til mig på et tidspunkt, at hun kunne bedre lide mig dengang, jeg var nazist. Så det var ligesom, for mig var det ligesom vendepunktet der, ikke? At hvis de bedre kunne lide mig dengang, de kunne jokke hen over mig dengang, jeg var nazist, hvor jeg bare fandt mig i alt. End nu jeg rent faktisk bare kræver den respekt, jeg mener, at der skal være mellem almindelige mennesker og specielt familie. Jamen, det gad sgu ikke være en del af. Og så kortede jeg bare det hele. Så din mor, hun sagde til dig overret, at jeg kunne bedre lide, dengang du var nazist? Ja. Men kan du prøve at fortælle lidt om dit forhold til Anja? Der er jo sådan en aldersforskel imellem jer. Jamen altså, da vi var yngre, der var jeg jo bare hendes yndlingsstorebror. Vi var meget tæt. Også efter mine forældre blev skilt, men på et eller andet tidspunkt har der sket et eller andet, så vi ligesom, hvor hun begynder at få kærester og sådan noget, og bliver teenager, så sker der et eller andet skred, fordi jeg har mit eget, og hun selvfølgelig også har, på grund af den opvækst, hun har haft, så er det ikke de samme ting, som hun har set, som jeg ligesom har været vidne til. Hun har jo ikke oplevet de dårlige ting, som jeg har for min barndom. Der har hun jo været for lille. Så nogle af de ting har hun rigtig svært ved at forstå. Hej.
Kom indenfor, i lige måde. Hej, Daniel. Hej, Anja. Du må også godt komme ind. Så. Jeg har lavet te til dig. Tak. Mm. Og den er til at drikke nu. Men Anja, kan du huske, hvor lang tid siden det er, at, I... Vi mødte hinanden i Spar, ikke? Sidste år. Ja. Gjorde vi ikke? Det tror jeg. Og der snakkede vi om, hvordan vi havde det lige hurtigt, kort. Ja, og det så... gik meget hurtigt. Ja. Jeg kan jo ikke huske noget i detaljer om, hvorfor vi ikke har snakket sammen så længe. Altså, jeg kan bare huske, at det for mig, at det blev for meget, alt det der drama og fars løgnhistorier, som du troede på. Og sidste gang, at jeg så far leve, der var vi uvenner. Han fortalte mig rigtig mange dårlige ting om dig, når jeg var på besøg. Og jeg var bare rigtig ked af, at det var en af de ting, der også ligesom kom mellem os, ikke? Så du har ikke rigtig været sur på mig eller noget? Nej, det har jeg faktisk ikke. Nej. Det passer jo ikke. Altså, jeg var sur på dig til sidst over det der med far, du troede på hans historie. Ja. Og mange gange, når vi snakkede om ting, og jeg havde problemer, jamen, jeg minder bare så meget om mor. Hvordan? Jamen, hele din måde at være på, og det der med, som du selv siger, med at lægge lov på ting og sådan noget. Gør det? Ja. Og det havde jeg rigtig svært ved på det tidspunkt. Så var det nemmere bare at holde mig væk. Jeg synes bare altid, at vi var så tætte. Jamen, det var vi jo også. Mega tætte. Ja. Jeg følte mig bare rigtig svigtet. Jeg ved godt, at vi boede sammen og snakkede sammen, og så havde jeg det også svært, da jeg var 19-20 år, men det var ligesom der, det begyndte at forsvinde ud med os, at du ændrede dit liv, og jeg var ikke rigtig, jeg kunne ikke følge med, og jeg fik ikke lov til at komme med på den rejse. Ja. Og så følte jeg bare, at du var den mand, der har svigtet mig allermest i mit liv. Mm. Jeg var så sur. Rigtig, rigtig mange år, indtil jeg måtte sige til mig selv, at nå, jamen, så er du her bare ikke agtigt, for at jeg kunne komme videre. Det er hele vores familie, den der stemning, der er, når vi er samlet. Jeg kan ikke have det. Og nu skal vi lade, som om vi har det godt, og vi alle sammen går og har det af helvede til. Det var tit drama. Men det havde jeg bare glemt, fordi sådan er det bare ikke mere. Nej. Overhovedet. Det her kan jeg huske, ikke i detaljer, men jeg kan huske, vi har haft nogle diskussioner om det der med, hvad der er sket. Og du kan slet ikke kende mor i det der. Nej, for du var der, eller du var baby dengang. Selvfølgelig kan du ikke kende mor. Og du, jeg valgte at gå med far. Jeg er opvokset på værtshus på ryggen af en motorcykel. Jeg blevet tortureret og se folk få klippet fingre af og sådan noget. Jeg har haft et helt andet liv end dig. Mm. Så på en eller anden måde tror jeg, det har været svært at mødes. Ja. Det er hårdt. Og jeg er ikke i mål. Mm. Jeg er fucking ødelagt. Jeg har styr på rigtig meget af mit liv, men jeg mangler stadig de vigtigste brikker, for at jeg kan blive hel. Og der er noget tilgivelse ind over nogle relationer til både dig og mor, der lige skal heles, før jeg kan komme videre. Du er godt nok god til at sige, hvad du føler. Sidst jeg var derude, var til jul og lidt julemand til far. Okay. Og den skulle jeg have fjernet igen, men jeg er ikke så god til at tage derud. Så den er der måske stadig. Det kan jeg godt.
Jeg tager kun derud, når Elias har lyst til at besøge morfar. Okay. Sorry, der har lige været fest med den ældste af børnene. Var det soap, eller hvad? Nej. Ja, det var cartoons. Han lavede øjnene op for cartoons. Men det er også godt. Jeg kom faktisk til at tænke på, at jeg sendte et billede til dig dagen efter, jeg havde født David for 2 år siden. Ja. Jeg hørte aldrig fra dig. Skal jeg ikke til lykke eller noget? Nej. Okay. Det kan godt være, du har tænkt det, men du gjorde det ikke. Det og så du ham en enkelt gang, da vi mødte dig i Netto. Ja, lige ude i udgangen. Ja. Men det nummer har jeg lavet mange gange. Hvis jeg ikke så svaret med det samme, så får jeg ikke svaret. Hvis jeg bare læser beskeden og ikke får svaret, så jeg kan svare senere, så får jeg det ikke gjort. Men det er bare en stor ting, ikke? Ja, når man føder et barn. Ja. Det er det ligesom. Ja. Ja. Der var julemanden jo. Ja. Hvordan er det at stå herude? Jeg har jo sådan en knap, jeg kan slukke for. Så... Fordi jeg ikke kan rumme det, så ja. Jeg har det okay. Det her er jo bare et sted, hvor... hvor resterne af min far ligger. Og for mig er det også sådan... Et sted, hvor jeg kan komme, hvis jeg vil skælde ud på min far, eller der er nogle ting, jeg vil snakke med ham om, selvom han ikke er her. Jeg er glad for, at jeg nåede at tilgive ham, mens han var levende. At vi nåede at fik snakket ud om tingene, og jeg fik ikke en undskyldning, men jeg fik en undskyldning på den måde, som han formåede at give det. Du krævede en undskyldning for? Jeg havde bare brug for, at han på en eller anden måde anerkendte, at han ikke havde gjort det godt nok. Han gjorde, hvad han kunne med de forudsætninger, han havde, og de erfaringer, han havde med hans eget opvækst. Men det var bare ikke godt nok. Jeg kan godt tænke mig at tage et billede, nu når vi er her. Mm. Jeg må gerne stå og kigge på hinanden. Jeg kigger. Det er så fint. Hej Thomas. Hej. Goddag, goddag. Goddag. Hvad så? Er du alene hjemme? Nej, min søster er på besøg. Hej Anja. Hej. Og tak for sidst. Ja, selv tak. Jeg tænkte, det var bare, om vi skulle gå ud i haven og sidde og nyde det dejlige vejr. Ja. Nu når den endelig er her. Har I set meget til hinanden siden sidst? Ja, det synes jeg da. Ja, det har vi. Nu skal Thomas med til mit bryllup til august. Så. Tillykke. Så starter vi det. Skal du ud og finde kjole og hvidt frem? Ja. Vi er ikke så fine i vores liv. Nå, okay. Så det behøver sådan ikke. Det er bare sådan en stille og rolig bryllup. Jeg er heller ikke så pæn i jakkesæt. Jeg ligner sådan en russisk gangster, når jeg så får det på. Så det fungerer ikke. Men det er hårdt, altså. Ja. Det fungerer ikke. Ja. Nu har jeg taget nogle billeder med. Jeg kan ikke lade være med sådan lige at vise det første her. Som er et billede, jeg har taget stort set lige, da vi sætter os ned. Ja. Og det er meget sigende. Kunne vi se lidt mere ligeglad ud på det billede der? Nervøs, tænker jeg. Ja, måske også. Hvordan havde du det der, Thomas, i det øjeblik? At du stort set lige sat der og sagt de første 3 sætninger? Mm. Afventende.
Men jeg var godt klar over, at der ville... Det ville ikke blive nemt. Hvad med dig, Anja? Hvordan... Hvordan var det for dig, lige det der øjeblik? Han svarede på alle mine spørgsmål, inden jeg nåede at stille dem. Han sagde alle de ting, som jeg havde undret mig over i mange år. Så en lettelse fik jeg også. Ikke lige på det billede, men efterfølgende. Rigtig godt billede, ja, det kan jeg også godt lide. I faldt over det der. Ja, det er rigtigt. Der har du revnen i væggen, ikke? Og her har du gangen, eller hvad man skal sige, som ligesom deler os op. Ja. Så det symboliserer vel meget godt, at vi har været rigtig tæt på et tidspunkt, og så forhåbentlig fundet hinanden igen. Ja. Ja, og en eller anden forståelse for, hvad der er sket, og hvorfor det er sket. Mm-hmm. Altså, det var ikke nemt at have forståelse, når jeg mest af alt bare følte mig svigtet, jo. Men det er helt klart ændret. Men jeg har lige et sidste billede, som jeg tog, og det er egentlig af dig, Thomas. Wow. Hvad tænker du på, når du ser det? Rejsen mod tilgivelse, måske. Ja, der er accept af, at jeg ikke er perfekt. Mest det første.